Så er vi nået til øvelse 6, som er den sidste øvelse af de her øvelser. Og det er blivøvelsen. Vi har valgt at tage et placeboard med ud, så hun ved, at hun skal sidde på den, og så kan man gå en tand til siden og tilbage igen. Det er ligesom at gå til dans. Sit little good dog. Og med tiden så bliver hun rigtig god, så løber hun ud efter godbiden, og så skynder hun sig tilbage igen til målet.